Mit navn er Mikkel, og jeg har den her fine E34 Touring 525i'er, som jeg har købt i oktober 22, som jeg går og hygger mig lidt med. Det er sådan lidt et kørende projekt, om sommeren i hvert fald. Så indtil videre har jeg fået lavet lidt. Jeg har fået malet noget panel på den, og skiftet olie og filtre, og har lige fået en ny radiator for 2 uger siden. Så skal jeg have skiftet noget undervogn på den på et tidspunkt. Den er ved at være lidt død. Skal jeg skifte bagfjeder. Egentlig skiftede lidt det hele igennem årene, nu var det en 32 år gammel bil. Så over er jeg lidt, kommer nok en turbo på et tidspunkt, så den har lidt flere heste end de 192, den kommer med. Og så ellers så holde den så original som muligt, så den er pæn.